I dag, ja, der er jeg taget i Stor Kirkestræde nummer 6. Herinde har jeg været før, der ligger skønne fusser. Men nu er der også flyttet en fysioterapi ind. Det er Svanemose Fysioterapi, som er gået sammen med skønne fusser og har lavet sådan en kontorfællesskab sammen med den frisørsalon, der også ligger her. Jeg skal ind og snakke med Louis og se, hvad han har bag for sig. Louis, du er fysioterapeut, men studerer osteopati. Ja. Hedder det, at var det rigtigt? Hvad går det ud på? Jamen, osteopati og fysioterapi er jo sådan lidt en kappe under samme hat, kan man sige. Og det er meget sådan en holistisk tilgang, hvor vi kigger på kroppens forskellige systemer. Og det er sådan organsystem og muskelskeletale system, og det nervesystemet og det hormonelle system og det psykiske system, så det hele kører over i en kappe, kan man sige. Hvem er det, der har brug for at komme til en fysioterapeut? Jamen altså, det er jo alle, der har smerter eller udfordringer i hverdagen, sådan kropsligt. Det kan også være, jeg ser rigtig mange patienter med mavetarmproblemer, som så udvikler sig til lændesmerter for eksempel, eller smerter mellem skulderbladene. Når man ser behandling med en fysioterapeut, så minder det jo meget om massage, men det er jo alligevel ikke helt massage. Hvad er forskellen? Jamen altså, massage er jo i min optik sådan lidt symptombehandling. Det kan give rigtig god mening at koble massagen på, fordi det kan være smertelindrende. Men man skal nok hellere finde årsagen til, hvorfor er det, at de her spændinger kommer. Og det skal man oftest finde et andet sted end lige massagen. Så jeg bruger rigtig meget mobiliseringer, og jeg bruger rigtig meget organmanipulation, kan man kalde det. Altså man går ind og arbejder med bindevævet inden for maven, som virker på de spændte muskler, der er rundt omkring i kroppen. Du ligger her i Stor Kirkestræde i Stege. Er det fortrinsvis nyt? Ja, det er fuldstændig nyt. Jeg har lige startet min egen virksomhed hernede i Stege, og er super glad for det. Jeg har været selvstændig privatpraktiserende fysioterapeut i 5 år. Så ja. Og du er jo ikke alene her på adressen. Du deler faktisk kontor med en fodterapeut og en frisør. Hvordan er den kombi kommet i hus? Jamen altså, Annette, hun var super sød og havde et lokale stående, som var klar til lige at blive lejet af mig. Så det var perfekt, og det giver super god mening, at vi kan hjælpe hinanden lidt på det. Så husk at give den et like. Du må også meget gerne følge kanalen. Det gør du ved at trykke på den lille klokke i højre hjørne, så bliver jeg rigtig glad. Jeg er ved at være halvvejs til de 1000 abonnementer, og så begynder YouTube jo så at give mig nogle penge til benzin. Har du noget, du vil vise mig bag din facade, om det er en fodboldklub, et galleri eller en fysioterapi ligesom her?
ja, så er du meget velkommen til at kontakte mig enten på YouTube eller på Facebook på forhånd. Tak.